Det hele skal afgøres ved at trille tøndebånd. Denne 100 år gamle leg går ud på at få et bånd fra en gammel trætønde til at trille med en pind. Det handler om at komme hele vejen ned rundt om tønden og tilbage igen, og I må kun skubbe på båndet med jeres pind. Er I klar? Ja! 3, 2, 1, værsgo! Sådan! Særligt lidt, siger jeg bare. Hvordan kan du det der? Det ved jeg ikke. Min taktik, det var nok at rulle den så langt, jeg kunne, så skynde mig efter den, og så slå lige så langt igen. Yes! Sådan der, Bjørn. Yeah! Det er sådan meget blæreagtig ud, som sådan en lille pige med den der kjole på. Cirkeline løber af med sejren og en stavblender. Men begge piger er nu udfordret på at finde en alternativ ingrediens til guacamolen, da avocado ikke var udbredt i Danmark for 100 år siden.